Jeg har været ansat i Albertslund Kommune siden 2007, hvor jeg så startede som vikar, og efterfølgende har jeg taget en voksen elevuddannelse her. Og nu har jeg fået fast arbejde i borgerservice. Det bedste ved mit arbejde er, at når en borger går glad herfra og er tilfreds med vores betjening og den behandling, han har fået. Jeg er rigtig glad for at være ansat i Albertslund Kommune, mest på grund af, at jeg godt kan lide at sidde med de arbejdsopgaver, jeg har, og også med hensyn til kollegaerne, dem er jeg rigtig glad for, og man har det godt sammen. Vi er glade for hinanden, og de fleste de ser også hinanden efter arbejdstid og laver forskellige ting efter arbejdstid. Med hensyn til arbejdsmiljøet, så går kommunen jo meget op i det, og der er en sikkerhedsansvarlig, som også sørger for, at tingene passer. Og selvfølgelig, altså stole og bord, de bliver reguleret, og hvis der er nogen, der har dårlig ryg eller sådan noget, så kan de få en fysioterapeut ud, som kommer og stiller stolene, så de sidder behageligt. Og alle de små ting gør, at man er glad for at være her, og især også, at man kan komme til sin leder, hvis der er noget, og lederen tager åbent imod en og kigger på problemet, hvis der skulle være noget. Altså, jeg planlægger jo min hverdag selv, undtagen når jeg skal ud i skranken og sidde, fordi det er jo fastlagt. Og så kan man selvfølgelig, der skal være nogen i barselsområdet for at tage telefonerne og så borgerhenvendelserne selvfølgelig, men ud over det, så er det jo lidt fleksibelt, så man kan jo godt sidde og lave nogle af de andre ting også, man har. Borgerservice til Rane. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan blive her i lang tid endnu og hjælpe kommunens borgere. Og generelt synes jeg, at det er et rigtig godt sted at være.